I vinteren 1957 frøs havnen til, og den ellers aktive og pulserende havn var næsten helt forladt. Men som foråret kom, fik solen mere og mere magt, og havnen vågnede op igen, som den plejede. Tresserne blev også fejret med byfest, hvor alle fik lov til at vise, hvad de kunne. Ceres holdt 100 års jubilæum, hele Horsens var på gaden, og de pyntede biler kørte i flot optog gennem byen. Der var mange aktiviteter indlagt i det store arrangement. Gevinster til de heldige, og den store hovedgevinst var selvfølgelig en bil af nyeste model. Banen fra Silkeborg gennem Brædstrup til Horsens transporterede hver dag folk til og fra arbejde. Post- og godstransport mellem byerne var nemt og bekvemt. Men den lille røde skinnebus blev langsomt overhalet af bilerne. I takt med arbejdernes velstand og økonomi fik flere og flere egen bil, og skinnebussen måtte opgive.
Banken var i 1970 klar til modernisering. De gamle skranke var blevet umoderne, og man måtte følge med tiden i en moderne hverdag. På lystrykmaskinen kunne man med blot få sekunder lave en kopi helt uden brug af karbonpapir. Regnemaskiner og moderne teknisk udstyr havde allerede overtaget mange af personalets arbejdsopgaver. Arbejdet gik i gang, og håndværkerne tog fat. De absolut vigtigste ting blev dækket med plastik. Også enkelte medarbejdere. Jeg var jo interesseret i smalfilm dengang, så har jeg jo alligevel holdt så meget af banken. Jeg synes, at det kunne være sjovt at tage. Jeg tog jo den sidste dag i banken, og den dag vi åbnede igen. Jeg var med en kammerat og lå i telt nede ved Hov Strand. Og der kom der besked til mig, at jeg skulle skynde mig at komme hjem, for banken havde henvendt sig til min gamle skole og spurgt, om der var nogen, man kunne anbefale til en elevstilling. Men det var jo svært dengang at få noget at lave, og så jeg smuttede jo ind. Jeg anede ikke, hvad bank var. Det ved jeg sgu heller ikke endnu, men altså. En af mine første opgaver, det var hver morgen at kontrollere, om der var blæk i alle blækhuse. Så stod jo blækhuse over det hele, for der skrev vi jo alle sammen sådan en. Det jeg bedst kan huske, det var, at man fik indført kuglepinden. Den kom en gang lige efter krigen. Og vores gamle bogholder Donner var meget skeptisk over for den kuglepind der. Og man gjorde forsøg med at skrive nogle tekster og lægge ud i solen i vinduet med almindelig blæk og så med kuglepind. Men det viste jo altså, at kuglepinden den sad stadigvæk efter nogle uger, men det andet det blev helt væk. Men man måtte altså også godt bruge fyldepind. Jo, men det var jo bankens politik. Vi havde nok damer. Men det var ikke de smukkeste damer, man tog. Det gjorde man ikke. For som Max sagde, de skal ikke gå og sætte skøre tanker i hovedet på vores unge mennesker. Ja, hvor gammel nar. Vi var jo ude for en sabotage under krigen. Og vi mødte en morgen, der var alle vinduerne knust. Og splitterne, dolksplitterne, hvad skal man kalde dem, fra vinduet, de sad i skranken rundt omkring, nogle af dem. Så dem skulle vi jo først have fældet af. Og det var jo hundekoldt selvfølgelig, fordi, men Max siger, bank, han beordrede os hjem og få varmt tøj på, for banken skulle drives, og det gjorde vi. Der var et overfald nede i privatbanken, og jeg tror, det var lige i slutningen af krigen. Der kom en mand ind og lavede hold op. Men så stod der en kunde derinde. Han sprang på ham og smed ham ned. Og fik ham vendt om. Og da han så ham, så sagde han, hvad fanden er det der, Jensen? Så var det en, han spillede kort med en gang om ugen. Så fik Jensen 3 år. Jeg har været der i 43 år. Det er tåligt. Det er sjovt. Jeg må indrømme, at jeg engang havde i avisen læst, at der var et specielt kursus i bankvæsen over i København. Og jeg gik ind og spurgte gamle Maxia Bank, om jeg ikke kunne få fri i 3 måneder til det kursus. Jeg skulle ikke have løn for det, slet ikke. Bare jeg måtte få fri.
Og kiggede han på mig over briller, sagde han, vi skal fanden gale mig nok lære dem, de skal vide om bankvæsen her i Horsens Bank. Så gik jeg, og så mistede jeg jo lidt af lysten. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg var smidt ud af banken, men det blev altså ansat igen. Det blev en ny og moderne bank, der åbnede i marts måned 1970.